Wow! Så laver vi en ny video igen. Det er længe siden, men Ja. vi kunne rigtig på noget dag, men så laver vi bare en Never Have I Ever. Ja. Og vi har fået nogle spørgsmål fra nogen på Instagram og nogen på Snap. Og gå ind og følge vores Instagram. Den hedder Sofus og Malte. Så kan I følge med i vores nye om Og vi har også fundet et nyt navn på YouTube, som der hedder Sofus og Malte. Det er vores nye navn på YouTube, Sofus og Malte. Ja. Never have I ever stået foran en, jeg kunne lide og glode. Har du gjort det? Ja, har du ikke også? Jo, jeg har gjort det. Ja. Okay, slå en prut i klassen. Det tror jeg, det skal. Det har jeg prøvet. Det har jeg ikke. Har du ikke? Nej. Nej. Ja, det har jeg prøvet. Lovet over for mine forældre. Det burde alle have prøvet. Ja. Det er sådan meget normalt. Ja. Snydt i en prøve. Nej, det har jeg også. Det har jeg også. Taget slik fra søskende. Det har jeg også. Det undrer mig, hvis man ikke har gjort det. Stjålet noget. Det har jeg. Og det var sådan set alle de spørgsmål, vi har lige nu. Ja, det er det faktisk. YouTube-kanal. Yes. I dag laver vi Q&A med sådan, vi har 50 spørgsmål, men vi bruger ikke dem alle sammen. Nå. Og den her, det er anden part, vi laver, fordi vi har lige før, der lavede vi en... Hvad er det nu? Never have I ever. Never have I ever, men det blev for kort, så vi laver bare den ekstra. Ja. Spørgsmål nummer 1. Hvad har du på lige nu? Ja. Jeg har Nike-bukser, cykelstrømper og en t-shirt og en Adidas trøje. Ja. Jeg har sådan ankelstrømper på, sorte bukser, en hvid t-shirt og en stribet lang. Har du nogensinde været forelsket? Ja. Ja. Og høj er du? 1,52. 1,66. Hvor meget vejer du? 37,1. 52. Ja. Eventuelle tatoveringer? Jeg skal ikke tatoveringer. Nå, skal jeg ikke. Eventuelle piercinger? Jeg skal ikke piercinger. Aldrig. Favoritshow? Bingo bango, da det var der. Ja. Et af de der nok sådan noget Jimmy Fallon show. Noget du gik glip af? Ja, jeg var syg den dag, der var sne. Så jeg fik glip af det. Tak. Jeg kunne lide noget. Slemt. Hvor gammel er du? Jeg er 12 år gammel. Og jeg er også 12 år. Stjernetegn? Jeg er en løve. Og jeg er en tvilling. Favoritskuespiller? Chris Pratt. Har ikke noget yndlings. Favoritfarve? Limegrøn. Sort. Høj musik eller blød musik? Høj musik. Grunden til at jeg kom på YouTube? Nej, det var sjovt. Ja. Vi startede med, at vi gerne ville prøve at lave fodbold, men det er derfor, vi havde skilsspejlet lidt til i starten, men det blev så ikke til noget. Ja. Sidste bog, du har læst? Sidste gang jeg læste en bog, det var en bog, der hed Kaptajn Underhylde. Jeg kan ikke huske den sidste bog, jeg har læst, for jeg er i gang med en bog, der er sådan rigtig lang. Og den hedder Dennis Ministeriet, så man kan bare sige, ja, Dennis Ministeriet. Favoritmad? Hjemmelavet burger. Indbagt pizza. Favoritsmag slik? Surt slik. Surt. Helt klart. Ja. Hvilke instrumenter spiller du? Altså, jeg er ikke til musik, men ukulele. Ukulelemesterne. Ring til os, så kommer vi og spiller for jer. Sidste sport, du spillede? Fodbold. Nej.
Men jeg kan ikke rigtig sige, at jeg spillede det, men jeg har været cyklet sidste gang. Scoreren ikke. Hvad så der? 10 minutter her. Ja, den er god. Ja, og til alle jer, der ser med her, hvis I vil gå ind og søge efter Timo Limo. Find den bedste video nogensinde. Ja. Så shout out til Timo Limo. Ja, det var det for i dag, og vi ses.